fast, mand. Gud, du sidder fandme Nej, og den råber. er fandme høj. Lige om lidt, hvis du bare kommer herover igen, men jeg skal fucking ned, så har vi lige færgen på jorden. Fucking nakhavn, Mads. Fucking nakhavn. Hvorfor hjælp, så kommer jeg. Det var bare fordi, at vi stod lige nu. Ja, det gør det. Når man optager, du gør. Det Det skulle da bare godt, det. Gud, hvor fanden er det? Fordi jeg er træt. Det er sjovt til at sove. I stedet for at stå. Ja, fuck dig, mand. Men kan man ikke bruge en askekommer på det? Aske, hvis du sprøjter det lort der på mig, jeg flyver seriøst. Ja, men hvis du gør det, mand, jeg flyver fuldstændig. Jeg skal lade være med at gøre det. Der kom sgu et lille tryk. Tryk på det. Der er ikke nogen, der har en kust. Så lige kan slå Axel i Der er ikke nogen, der har 1 million kroner. Der er ikke nogen, der har en kust, så lige kan slå Axel i hovedet. Jeg er for nogen træt. Jeg er fandme... Jeg er mega træt, men er der ikke nogen, der har nogle løbesko, så skal jeg lige hurtigt komme hele verden rundt. Dum, mand. Det er sgu ikke det samme. Det er det sgu da ikke. Fandme dum, mand. Det er sgu ikke det samme, mand. Ja, giv mig lige en kurs, så jeg kan slå Axel i hovedet. Det er sgu da ikke det samme. Det er det sgu. Hallo, Axel. Jeg skal bare... Det er det samme med dag. Så er man kun, så jeg lige kan slå Axel i hovedet, fordi jeg er pissetræt. Så siger man sgu ikke, ja, giv mig lige et par løbsko, så jeg lige kan løbe hele verden rundt. Det er sgu da ikke det samme. Ja, det er sgu da næsten. Det er det sgu da ikke. Den kun, skal man så slå dig i hovedet. Ja, Du er fed, Jan. ved du overhovedet, hvor lang verden er? Nej, det ved jeg overhovedet ikke. Ved du? Ja, Hvor lang er den? det er cirka 50.000 meter. Det er bare ikke, den er 50.000 meter. Ikke engang. Det er den sgu da ikke, Gulær. Jo, 25, den er 50.000 meter, kilometer i alt. Så du skal bare køre til Øster 3 gange, så har du kørt verden over. Nej, Gula, nu stopper du fandme. Der er 3.000 kilometer herfra til Spanien. Det er ikke engang til kvart. Der er sgu da ikke 50.000. Nej, 30. Det er... Axel, ved du, hvor mange timer det er? En dag ikke. Du skal... Herfra til Spanien. Axel, Så jeg flyver, Axel. så tager det 3 timer. Hallo, Så Axel, det flyver 1000 Axel, kilometer. hallo, prøv lige at høre Det her. vil sige, der er 3.000 kilometer. Axel, hvis du kører i bil, ikke? Jeg kørte i bil til Østrig. Hallo, prøv lige at høre. Jeg kørte i bil til Østrig. Og der er 1.200 km. Det gjorde vi på sådan cirka en dag. Og hvis der var 30.000, det er 30 timer. Nej, det er 30 dage, det tager. Det gør man sgu da Lige ikke. verden er cirka 50.000 meter på meter. Den er 42, det flyver igen. Nej, det flyver sgu da 500 til 1000. Nej, det flyver sgu da 1.000 kilometer. Er du 7 år, så vil du bryde lydmuren, din spade. Det vil det